Hej og velkommen til den her uges brevkasse. Jeg vil springe lige ud i det og gå i gang med det første spørgsmål. Peter spørger ind på forumet, om ikke jeg kan fortælle noget om at bluffe. Og jeg vil tage den indgangsvinkel, at mange nye spillere de undrer sig over, hvad det vil sige at bluffe. Almindelige mennesker, når de sidder og ser tv, og de ser pokerfilm osv., så er der altid et eller andet kæmpe voldsomt bluff, som de prøver i film, hvor de overhovedet ikke har noget, og så lægger de en masse penge ind, alt hvad de ejer, plus noget ekstra, og så prøver de på at få modstanderen til at lægge deres hånd ned. Og det er selvfølgelig en måde at bluffe på, men det er sådan set ikke det, der ligger i begrebet at bluffe. Det er i hvert fald ikke det, man bruger i normalt spillet poker. Det vi prøver at gøre med at bluffe, det er et spørgsmål om, at vi vil være for nemme at gennemskue, hvis vi kun spillede de gode hænder hele tiden. Lad os tage et simpelt eksempel. Hvis vi sidder og spiller, og den eneste hånd, vi ønsker at spille, det er på S. Og når vi får på S, så tager vi bare og går all in. Så vores modstander har en idé om, at når vi går all in, så har vi altså en rigtig stærk hånd. Hvilket han har fuldstændig ret i, og det vil sige, at vores modstander ikke har tænkt sig at spille nogen som helst hænder mod os, og bare folde alle hænder, når vi går all in, og så vender han så alle de andre hænder, hvor vi så ikke går all in, fordi der har vi ikke S'erne, hvilket er klart hovedparten af tiden. Modstrategien for vores vedkommende kunne være, jamen hvis vi opdager, at han har tænkt sig at folde alle hænderne til vores S'er, så kunne vi jo overveje at sige, en gang imellem, så har vi ikke S'erne. Måske 1 ud af 10 gange, så har vi en anden hånd, en dårlig hånd. Vores modstander kan sådan set ikke se forskel på, om vi stadigvæk kun har S'erne, eller vi har den her dårlige hånd, vi mixer ind en gang imellem. Selve ideen med at bluffe er så, at man forsøger at finde balancen mellem rent faktisk at have gode hænder, og så nogle gange mixe nogle dårligere hænder ind. Dagens næste spørgsmål, det kommer fra Akkergaard. Han spørger, hvor stor en bankroll skal man have, før man sætter sig for at ville leve af poker? Too Hot for Texas No Limit spørger også, om jeg kan give nogle fif til at opbygge en bankroll, eller beholde den, man har. Og hele bankroll-spørgsmålet, det er jo det er et meget kompliceret emne, og der er mange aspekter af det. Så til at starte med, så vil jeg sige, hvis man skal overveje at leve af at spille poker, så det første, man må spørge sig selv om, det er, om man på nuværende tidspunkt er dygtig nok til at kunne tjene det, man skal bruge for at kunne leve. Så hvis man skal bruge 15.000 kroner til udgifter om måneden, er man så i stand til at tjene 15.000 kroner om måneden i spillet. Hvis ikke man kan det, ja, så virker det relativt håbløst overhovedet at overveje bankroll management, fordi man vil tage penge i forhold til sine udgifter hver evig eneste måned. Den anden ting, man skal overveje, det er, hvis nu at det ikke går med det her poker, hvis nu at der sker et eller andet, og man mister sin bankroll, hvor nemt er det så at gå ud og få et andet arbejde? Hvor nemt er det at finde noget andet at lave simpelthen? Og det er klart, at hvis det er super nemt, og der er et job, der står og venter til dig, jamen så behøver du ikke en særlig stor bankroll, fordi risikoen ved at gå broke er ikke særlig stor. Du går bare ud og tager et arbejde. Omvendt, hvis du vil være 6 måneder til et år om at få et arbejde, skal der alligevel være lagt nogle penge til side, sådan at du har tid til at gå ud og finde ud af, hvad du skal bagefter. Noget, man skal tænke på med hensyn til selve bankrollen, det er, at bankrollen er det værktøj, vi har som pokerspillere. De penge, der står i bankrollen, er dem, vi skal bruge til at minimere variansen, og det er dem, vi rent faktisk bruger, når vi sidder og spiller. I princippet burde vi jo ikke røre vores bankroll, fordi vi vinder jo sådan set de penge, vi skal bruge, så bankrollen bør altid være i status quo. Men altså, vi kan ikke klare de naturlige sving, der er der, uden at have en eller anden form for buffer. Og så kommer man frem til den sidste del, der er, jamen, hvis vi spiller et spil, der har meget stor varians, hvis vi spiller Pot Limit Omaha, der er utrolig stor varians, sammenlignet med No Limit Hold'em, hvor der igen er endnu mindre varians i for eksempel Fixed Limit. Det betyder, at hvis vi spiller et spil med høj varians, skal vi selvfølgelig have en større bankroll, fordi bankrollen er den, der skal gøre, at vi ligesom kan stå imod de naturlige udsving, der er i spillet. Så når jeg skal bestemme størrelsen af min bankroll, så vil jeg sørge for, at jeg havde nok penge i min bankroll til, at jeg kunne klare mig i et par måneder eller 3, hvis det ikke går godt. Og jeg vil typisk i No Limit Hold'em, vil jeg sørge for, at jeg har cirka 100 buy-ins til det limit, jeg spiller. En meget vigtig ting, det er, at det er svært at tjene penge i poker, hvis man ikke har nogen penge at spille for. Og det betyder, at hvis man mister sin bankroll, kan man sådan set ikke spille videre. Og så er det ligegyldigt, hvor vindende spiller man er.
Så går det dårligt, og ens bankroll bliver presset, jamen så er det jo super vigtigt at rykke ned i takst. Og derfor er det smart, hvis man sætter en eller anden form for grænse, hvor man siger, hvis jeg har under så mange buy-ins til det spil, jeg spiller, så må jeg rykke ned i takst, hvor spillerne er dårligere, og jeg må forvente at kunne tjene lidt flere penge. Jeg må arbejde lidt hårdere for at komme tilbage i min normale spil, hvor jeg har min normale indtjening. Det er altså super vigtigt. Ha' det godt, til vi ses næste gang.